Hvad er det så helt præcist, man lærer på skolen for kongelig magi, Sofia? Det ved jeg ikke, men jeg glæder mig til at finde ud af det. Nu er det nu, jeg har drømt om det så længe. Velkommen til Charmelille. Stå nu ikke bare der er besværgelser, der skal læres. Reparandum! Så det er op til dig, Sofia, at mestre din magi og bruge den til at passe godt på din familie, dine venner og alle vores kongeriger. Min amulet giver mig stadigvæk nye kræfter. Sofia, pas på! Så er det nok meget godt, at jeg går på en skole for kongelig magi. Det kan blive svært. Jeg er jo ikke født prinsesse. Bare vær dig selv. Og dit mod vil vise vejen. Parat alle sammen. Gør som mig. Jeg ved allerede, at vi bliver bedste venner. Sådan, yes! Sofia den første. Kongelig magi. Tænk, at magi kan smage så lækkert.